Dagens emne er smerter hos dyr, og jeg har valgt at bruge de næste knap 20 minutter til at prøve at svare på 6 forskellige spørgsmål. Det første spørgsmål er, hvad er smerte? Hvorfor har dyr smerter? Hvad sker der i kroppen under smerte? Hvilke dyr har smerter? Hvordan måler man smerte? Og til sidst vil jeg gerne diskutere, hvad kan den her viden bruges til? Hvorfor skal vi forske i smerter hos dyr? Men først, det første spørgsmål, hvad er smerte? Vi har nok alle sammen erfaringer med smerte. Nogen har brækket et ben, nogen har født et barn eller er måske blevet stukket af en veps. Men for at vi kan arbejde videnskabeligt med smerter, er det nødvendigt, at vi har en definition, en præcis definition, så vi hele tiden ved, om det vi arbejder med er inden for eller uden for området. Og inden for studiet af smerter hos dyr har vi følgende definition, at smerter er en ubehagelig, sensorisk og emotionel erfaring forbundet med vævsskade. Og hvis vi lige skal bryde den lidt op i bidder, så skal smerten altså være ubehagelig. Det er ikke rart at have smerter. Smerter gør ondt. Smerten skal også være sensorisk. Den involverer altså vores sanser og selve nervesystemet. Smerten har en emotionel komponent. Det vil sige, at en emotion er jo en følelse, ligesom for eksempel vrede. Og for at det, vi føler, og det dyrene føler, kan være smerte, så kræver det, at de har den her emotionelle komponent med. Det skal være en ubehagelig følelse for dem. Til sidst er alt det her selvfølgelig forbundet med vævsskade. Smerter er noget, dyr og mennesker føler, når deres krop bliver skadet. Men hvorfor? Hvorfor er det egentlig? Jeg tror tit, at folk, der har smerter, der har ondt, de tænker på, hvorfor er det egentlig, at vi har ondt? Hjælper det? Er der nogen funktion med de her smerter? Og det er der faktisk. Det, at skader gør ondt, det kan man sige, det er en tilpasning til livet i et miljø, hvor der er risiko for at komme til skade. Man kan sige, at smerten kan hjælpe den, der har ondt, til ikke at komme så meget til skade, eller til at hele bedre måske. Og for at forklare det, vil jeg gerne vise nogle eksempler. Og jeg har valgt at gøre det lidt klarere ved at dele smerterne op i to grupper. De akutte smerter, som man kan sige, de er lige begyndt, når vi går ind og kigger på dem. Og de mere vedvarende smerter, som har varet i timer eller måske dage, når vi kigger ind til patienten. Og det første eksempel, jeg har valgt med de akutte smerter, det kender vi alle sammen godt. Det er at røre ved en varm kogeplade. Vi ved også godt, hvad vi vil gøre, når vi kommer til at røre ved en varm kogeplade. Vi undviger, vi afværger, og vi retter vores opmærksomhed mod der, hvor smerten sidder, mod den brændte finger. På den måde er smerten med til at hjælpe os til at undgå, at skaden bliver endnu værre. Hvis det ikke gjorde ondt, at fingeren brændte, så kunne vi bare blive stående med hånden på komfuret, mens at armen langsomt grillede væk. Smerten hjælper os til at undgå det. Det er nøjagtigt det samme for dyrene. På det billede, jeg viser her, er det en gnu, der bliver angrebet af en krokodille i en flod. Og den akutte smerte, som krokodillebidet giver gnuen, vil få gnuen til at gøre nøjagtigt det samme, som mennesker gør, når de rører ved en varm kogeplade. Gnuen vil forsøge at undvige, den vil afværge bidet ved at sparke krokodillen, og vil rette sin opmærksomhed mod krokodillebidet for at undgå, at krokodillen kommer til at lave endnu værre skader, end der allerede er sket. Det er lidt noget andet med de længerevarende smerter. Der har jeg her valgt en forstuet fod som eksempel. Og altså ikke en fod, som man lige vrikker om og forstuer nu, men en fod, som har været forstuet i nogle dage. Og der vil man ikke, når man har haft en forstuet fod i nogle dage, så vil man ikke hoppe rundt og skrige og puste på sin fod længere. Så er det nogle mere diskrete reaktioner, man viser på smerterne. Man vil isolere sig fra andre mennesker, undgå, at der er nogen, der kan komme til at skubbe til en, så man skal gå på den forstuede fod. Og ligesådan vil man holde sig mere i ro, man vil være inaktiv, for på den måde at lade smerten hjælpe med at beskytte skaden mod at blive værre og fremme, at den heler. Og det er igen helt det samme for dyrene. Her er det en zebra med en skade på skulderen. Og smerten vil på samme måde få zebraen til at holde sig i ro og holde sig væk fra andre, der kan provokere den til at skulle bruge såret og kan få det til at springe op. Så ja, smerter har et biologisk formål. Vi har smerter, fordi de hjælper os med at reducere eller at undgå at blive skadet. Fordi de hjælper os med at undgå at gentage skader, og fordi de hjælper os med at hele, når vi nu er blevet skadet. Men hvad er det egentlig, der sker? Hvad sker der i kroppen, når man har smerter? Det er noget, som
der har været tænkt over længe. Og jeg har valgt den her gamle illustration, næsten 400 år gamle illustration, fra den franske filosof Descartes, for at prøve at forklare, hvad det er, der sker. Han forestiller sig her en dreng, der sidder med foden for tæt på et bål og brænder sine tæer. Og I kan se, at han har tænkt over, hvad det er, der får drengen til at trække foden til sig. Er det bare foden alene, der styrer det her, eller er der mere af kroppen med? Og det er der selvfølgelig. I kan se, at det ligner næsten en haveslange, han har tegnet ind her. At han forestiller sig, at der er andet med i reaktionen end selve foden. Og jeg vil bruge en mere detaljeret figur for at forklare, hvad det er, vi nu ved, der sker, når vi har smerter. Men der er ligesom tre nøglepunkter, vi skal holde fast i fra drengen og over til nutidens biologi. Det første er dernede, hvor drengen faktisk brænder sig, i det her tilfælde på hans fod. Det næste er drengens rygmarv, og det sidste er drengens hjerne. Man kan sige, at de her tre er nøglesten i smertesystemet. Den figur, jeg vil bruge fra nu af, den ser ud som sådan her, hvor man skal forestille sig, at drengens fod oppe ved ettallet, og de lysegrå striber herind er nerverne, der går fra foden og op mod drengens hjerne, op mod drengens rygmarv. Den her skive er en skive af rygmarven. Rygmarven er jo en søjle, og man skal forestille sig, at det her er en skive, der er skåret ud af søjlen. Det lyse herude er knoglevæv, og det mørke grå herinde er nervevæv inde i rygmarven. Endelig er der ikke på figuren her nogen hjerne, men jeg har skrevet hjerne, og I skal forestille jer, at hjernen er ved tretallet. Nu har jeg allerede snakket om, at der går nerver i drengens krop her. Det har jeg forsøgt at tegne op her. Ude fra foden går nerverne op til rygmarven. Der går nervebaner i kroppen fra hjernen til hud, til muskler og til indre organer. Sådan nogle nerver, de kommunikerer ved hjælp af elektriske signaler. Og for enden af mange af nervefibrene findes der føleceller, som er særligt følsomme over for påvirkninger, der kan skade kroppen. Vi kalder de her føleceller for nociceptorer, nogen, der er modtagelige over for skadelige påvirkninger. Sådanne nociceptorer kan være følsomme over for øget temperatur, når vi begynder at brænde os, eller hvis vi stikker os, eller hvis vi bliver hævet i, for eksempel. Og lige så snart, at følecellen registrerer, at der er varmt her, og drengen er ved at brænde sin fod, så bliver signalet sendt videre til op igennem nervesystemet, op i rygmarven. Oppe i rygmarven møder nerverne andre nerver, og signalet bliver sendt videre igen op til hjernen, til drengens hjerne i det her tilfælde. Vi siger altså først, at vi kan tale om smerte, når signalet er nået hele vejen op i hjernen. Så længe signalet er på vej op til hjernen, og det er jo selvfølgelig noget, der kun tager brøkdele af sekunder, men så længe signalet er på vej op til hjernen, taler vi om nociception. Den aktivitet, der sker i nervesystemet fra skaden er sket og indtil vi når hjernen. Vi kan sådan set godt reagere allerede inden, at signalet når hjernen. Fordi når nerverne møder hinanden i rygmarven, så vil signalet om, at min fod brænder, føre til signal til motoriske nerver, til nerver, som styrer musklerne i drengens fod, og får ham til ubevidst at trække foden til sig, det vi kalder en refleks. Men ligegyldigt, om det er nociception eller det er smerte, så har det samme funktion, nemlig at sikre overlevelse på trods af, at vi bliver skadet i vores væv. Nu har jeg vist nogle slides med mennesker, og jeg har også vist nogle billeder af forskellige dyr. Og så er det jo nærliggende at spekulere på, hvad for nogle dyr har egentlig smerter. Der er en gnu og en zebra, men er der nogle grænser for, hvor i dyreriget at smerter findes? Jeg har også sagt, at smerter er tilpasning til et liv, der kan være farligt. Og det er jo nærliggende at tro, og selvfølgelig helt rigtigt, at langt de fleste dyregrupper og arter lever et liv, der kan være farligt. Vi kan sige, det er, jeg har snakket flere gange om definitionen på smerter, og det er, for vi kan tale om smerter, så er det altså nødvendigt, at dyrene skal have de nociceptorer og skal have nervefibre i deres krop. Ellers kan de per definition ikke føle smerte. Så er det noget andet, dyrene føler. På samme måde ved vi så også i dag, at de nociceptive reaktioner er evolutionært meget gamle. De findes langt tilbage i dyreriget.
så langt tilbage som for eksempel hos snegle. Snegle har så meget nervesystem og kan reagere, når deres krop bliver skadet. Dermed siger jeg jo ikke, og det er rigtig vigtigt, at snegle kan føle smerte. For jeg har jo nævnt, at vi skal have den her emotionelle komponent. Så derfor er hjerneudviklingen hos dyrearten helt afgørende for, om det kun er nociception, vi taler om, eller om dyret faktisk kan føle smerte. Dyret skal være i stand til at have den her følelse og kunne have emotioner. I de her år, der kommer der mere og mere dokumentation for, at fisk kan føle smerte. For at fisk faktisk har en hjerne, der er så udviklet, at de er i stand til at føle smerte. Det kan jeg ikke rigtig nå at gå i detaljer med, men jeg vil alligevel gerne anbefale den her populærvidenskabelige bog, skrevet af en britisk forsker, som beskriver, hvordan man har undersøgt, om fisk kan føle smerte, og hvor vi er i dag rent vidensmæssigt. I stedet for at snakke mere om fisk, vil jeg snakke mere generelt om det femte spørgsmål, om hvordan man egentlig måler smerte. Og jeg vil gerne lige starte kort med mennesker, ligesom jeg har gjort de andre gange. Mennesker kan man jo spørge, gør det ondt? Og det lyder enkelt, men det er faktisk det, som man langt hen ad vejen gør, når man arbejder med humane smertepatienter. Man viser dem en visuel analog skala. De skal se en skala som den på figuren her. En skala, der går fra 0 til 10, hvor 0 er ingen smerte, og 10 er, at de skal forestille sig den værste smerte, de kan komme i tanke om. Og man spørger så patienten, med den sygdom, du har nu i dag, hvor er du henne på skalaen? Hvor ondt gør det i dag? På den måde kan man sammenligne, hvor ondt forskellige sygdomme gør hos mennesker og arbejde med menneskers smerte. Men det kan vi ikke hos dyrene. Hos dyrene er vi nødt til at måle smerter på en anden måde. Vi kan ikke bare spørge dem, hvor ondt gør det. I stedet for kan vi gå ind og måle på aktiviteten i dyrenes nervesystem. Nøjagtigt som jeg lige har fortalt, at vi har de her føleceller, nociceptorer og nerverne, signalerne, der løber i nerverne op til hjernen. Man kan gå ind og måle på den elektriske aktivitet i nervesystemet, og på den måde få information om dyrene føler smerte og hvor slemme de er. Man kan også måle på aktiviteten i hjernen, for eksempel med forskellige scanningsteknikker, hvor man tager billeder af hjernen og aktiviteten i forskellige hjerneområder. Endelig kan man registrere kroppens tegn på smerte, man kan sige de fysiologiske smertereaktioner. Det kan være hormoner eller signalstoffer fra immunsystemet, som vi ved har med smerter at gøre. Men den mest anvendte måde til at studere smerter hos dyr på, og den metode, som jeg også selv bruger, det er at studere dyrenes adfærd. Simpelthen at studere, hvad gør dyrene, når de har ondt, og hvad sker der, når vi lindrer smerten eller hæmmer den på forskellige måder. Vi har i øjeblikket et forskningsprojekt på Aarhus Universitet, hvor vi undersøger om smågrise, der får deres haler klippet af, og hvor ondt det gør på dyrene. Og det her foto, det forestiller bagdelen af en gris og halen, der er ved at blive klippet af. Det er en procedure, som man bruger i moderne landbrug for at undgå, at grisene senere hen skal bide hinanden kraftigt i halerne. Og vi spørger altså, hvor ondt gør det, og hvordan kan vi lindre? Desværre har jeg ikke nogen resultater, jeg kan vise fra det projekt i dag. Så i stedet for vil jeg bruge et andet eksempel på, hvordan man kan måle smerter hos dyr. Nemlig afhorning af kalve. Helt kort omkring kreaturer, så er det jo sådan, at de udvikler horn. I løbet af deres liv får de faktisk ret store horn. Og for at undgå, at dyrene, når de er voksne og har de her store horn, skader hinanden, så gør man det, at man fjerner, når kalvene er små, så fjerner man de tidlige anlæg til horn. Det gør man ved at brænde dem væk. Og i Danmark kræver de, at dyrene skal lokalbedøves under proceduren. Men jeg vil vise jer nogle resultater fra en kanadisk undersøgelse, hvor forskerne var interesseret i, om afhorning gør ondt, og var interesseret i, hvordan smerten vises, og om man kan være sikker på, at det er smerte, at dyrene viser. For at svare på det spørgsmål, opstillede de fire scenarier. Det første, det er det røde S her på sliden, hvor de havde en gruppe dyr, som de afhornede, hvor de altså havde skadet dem. De havde en anden gruppe af dyr, det er så det grønne S, hvor de kun holdt kalven og lod den. Man er jo nødt til at fange den og holde den for at afhorne den, så de gjorde alt det ved den, som man er nødt til, undtagen selve at sætte det varme jern på. Man kan kalde det en kontrolgruppe. For de grupper af dyr, dem delte de så op i to andre grupper af dyr. Det røde L er den gruppe af dyr,
som ikke fik nogen smertestillende medicin, hvor smerten altså ikke var hæmmet af medicin. Den grønne el er så en gruppe, hvor dyrene fik smertestillende medicin. Man kan sige, at her der var smerten forhindret af medicin. Og spørgsmålet er så, om gruppen af det røde S og det røde L, dem der altså har fået skaden på deres krop, men ikke har fået hæmmet deres smerter, om deres reaktioner kan adskilles fra de tre andre grupper. Og hvis det kan det, så er den adfærd, dyrene viser, et udtryk for smerte. Og her er nogle af deres resultater. Hen af x-aksen vandret kan man se antal timer, der er gået, siden at kalvene er blevet afhornet. Og lodret herop af y-aksen kan man se antal øreslag, som kalvene, en bevægelse, de laver med ørerne, som forskerne har talt. Farverne på kurverne er nøjagtigt de samme som på den forrige slide, altså de røde. Den røde faste her er dem, der er afhornet og ikke har fået deres smerter hæmmet, mens den røde stiplede hernede er dem, der ganske rigtigt er afhornet, men de har fået deres smerter hæmmet. De to grønne er så dem, der bare er blevet holdt, hvoraf nogle af dem så har fået smertestillende medicin. Og det er tydeligt at se, at dem, der er blevet afhornet uden at have fået smertestillende medicin, de viser den her adfærd langt mere end de tre andre grupper. Så ja, øreslag hos kalve er tegn på smerte i timerne efter, at man har afhornet dyrene. Det var et eksempel på, hvordan man kan måle smerter hos dyr. Det sidste, jeg gerne ville gøre i dag, det var at prøve at diskutere, hvad kan vi så bruge den her viden til, når vi nu ved, at for eksempel øreslag er tegn på smerter, at kalve har smerter, når de bliver afhornet. Her er det jo vigtigt at nævne, at i paragraf 1 i dyreværnsloven står der, at dyr skal beskyttes mod smerte. Og hvis man skal være i stand til at opfylde lovens bogstav, hvis man skal kunne beskytte dyr mod smerte, er det selvfølgelig nødvendigt at vide, har de ondt? Hvordan viser de har ondt? Og hvad er det, som vi gør ved dyrene, der gør ondt på dem? Det kunne være konsekvenser ved hold af landbrugsdyr, som jeg har snakket om. Det kunne være halekupering eller afhorning, nogle af de indgreb, som landmænd laver ved dyrene. Det kan også bare være forskellige sygdomme eller skader, som dyrene får i deres liv i landbrugsproduktionen. Men det gælder jo ikke kun landbrugsdyr. Det gælder også i lige så høj grad forsøgsdyr, som selvfølgelig også skal beskyttes mod smerter, så langt man nu kan gøre det. Og for forsøgsdyrene er der en ekstra krølle på det, fordi vi jo bruger forsøgsdyrene, når vi vil udvikle smertestillende medicin til mennesker. Så man kan sige, at man kan jo ikke bruge dyr som model for mennesker, hvis man ikke ved, hvordan dyrene viser smerten. Især de dyrearter, man selvfølgelig bruger som forsøgsdyr i sådan nogle sammenhæng, rotter og grise, er det rigtig vigtigt at vide, hvordan viser de dyr smerte, hvis vi vil blive bedre i stand til at udvikle smertestillende medicin også til mennesker. Og det sidste, jeg gerne vil nævne, er, at der er mere og mere, der tyder på, at hvis vi optimerer på smertelindring til dyr, efter at de er blevet opereret, eller efter de under, at de har været syge, så er der meget, der tyder på, at det vil være muligt for os at reducere den uønskede brug og store forbrug, vi har af antibiotika i dag. Så ja, jeg mener helt bestemt, at vi kan bruge viden om smerter hos dyr i mange sammenhænge. Både nogen, der kommer dyrene til gode, men i høj grad også nogen, der kommer mennesker til gode.